Goddag, folksinde. I dag, der skal vi have spillet noget mere Spawn. Nej, fuck. Noget Spawn. Og jeg starter helt for ny. Som... Keder. Alt den grim. Keder. Ja, den er flytter. Sådan. Og navngiv den planet, den skal hedde... Jason. Ikke? Jason? Ja, Jason. Fuck. Jeg kan ikke stave. Stan. Jason. Smask! Plask! Totalt meget. Totalt kikset den. Velkommen til uherret. Fuck ja, jeg har forstået det. Den vej. Jeg skal lige vende mig til at styre igen. Så er vi i gang. I gang med dig? Okay, jeg tror jeg kan det. Nå. Oh yeah, jeg er god. Smask. Oh yeah, jeg er voksen. Efter den bitch. Efter den. Shit. Happens, bro. Farvel, venner. Kom nu, skynd dig. Skynd dig ind for dig. Go. Nå, det var dejligt. Scheisse. Væk. Ned den. Nu er jeg nemlig vokset. Nå. Okay, og jeg tror, at den her episode handler egentlig bare om at æde. Det er stor. Stærk. Nå. For så. Og I skal bare lige vide, at når jeg spiller sport, så kan jeg ikke lide at lave ting sådan, så det går helt for sig. Det er kun den sidste gang, hvor man kan lave escaping. Nice. Det er kun den sidste gang, hvor at jeg gør det. I dækning! Oh, ja. Sorry det der. Jeg bekæmper ting. Så påstår mig. Holy shit! Væk. Drej. Gift. Ad for sæt. Tilbage. Nå! Dækning! Jeg aflever dig. Smask! Okay, så går vi derhen.
ved godt, hvordan man spiller. Og så skal vi også lægge sådan her, så ser det ud, som om jeg har flere. Og så fordi vi udvikler os, så skal de være lidt mindre. Også de her, de skal være lidt mindre. Fordi at, ja, sådan er jeg bare. Og så skal vi have dem her, de skal være dejligt store. Vokse lidt. Sådan. Og så skal vi have et øje. Lige her. Det er faktisk meget praktisk, hvis jeg tænker over det, fordi det er butthole-øjet. Okay. Vi skal ikke have et butthole-øje. Men så spreder vi dem. Meget kan vi sprede dem. Sådan, så de... Det er lidt klamt ud, men det er faktisk meget effektivt. Og så skal vi også lige have gjort ham lidt mere mørk i huden. Lige nu er han den der farve. Han skal blive lidt mere mørk. Sådan så det ser realistisk ud, at han bliver mørkere. Se, nu er han blevet lidt mørkere. Og så skal vi også lige få sådan nogle her nice tern. Okay. Tilbage. Sådan. Nå, flytter. Okay, den skal hedde... Jæger. Nej. Okay, vi gør sådan her. Sådan. Nu er J-Boy så ved at blive lidt større. Han kan svømme hurtigere. Tag dig greb! Op for satan! Op for satan! Efter den! Hvor blev den af? Hvor blev den efter? Nej. Hvor blev den af? Smask. Vi skal æde den her. No! Den der skal vi også æde. Fuck. Jeg hader ting. For satan. For satan. Gift. Shit. Tilbage! Nej. Oh ja. Okay, vi kan ikke ramle op med den. Vi kan ramle op med den her. Vi kan godt ramle op med den her. Efter den. Efter den. Okay, vi kan ikke. Okay. Nå. Oh, what's that? Okay, nu er jeg kvindelig. Hey, du stjæler mit kød. Ha. Kan lære det. Jeg vil blive stærk. Bød. Efter den. Nej! De er ved at blive lidt for hurtige, lidt for fede. Nej, jeg bliver for fed. Måske kan man godt blive for fed. Har jeg ikke tænkt over. Det er mit smask. For satan. Spis den. Yes. Smask. Holy. Scheiße. Efter den. Åh nej.
mig. Åh nej, den spiser ikke. Nej. Vi skal have lavet nogle små finner, som ligesom skal vokse ud, som senere vil blive til dens arm. Det kan jeg godt lide. Det her, det er dets fingre, der ligesom vokser ud. Så vokser selve armen så ud på en stilk. Så det kommer til at se sådan her ud. Det er lidt så klamt. Fuck. Så skal vi have den her, og så skal vi have de her. Lidt sådan der, og så sprede den lidt ned fra hinanden. Kan vi gøre lidt mindre af dem her? Og så, nu skal vi få det. Se. Ej, hvor dejligt. Kom så. Du kan ikke. Lanse. Fuck. Tilbage. Sådan. Jeg skal lige ændre det her kød. Efter den igen. Vi skal nok. Hvad kan vi ellers lave? Den her. Den giver os tilbage. Nej! Den er der vores. For satan. Nej. For satan. Væk. Tak. Nå, vi kan da stå og spise den. Nå. Sæt nu stå. Et. Er det ikke det? Er det ikke skide dejligt at blive et? Er det ikke en dejlig følelse at blive tykket på? En stor dejlig mave. Okay. Sådan. Sådan, nu kan vi æde den. Okay, vi kan ikke æde den tilbage. Så er det vores. Den er vores. Væk. Undskyld mig. Scheisse, den er langsomt, den der. Okay, lad os se, om vi kan... Hvad er det her? Nej! Fuck! Okay, den kan vi ikke æde. Den er... Nej, kød. Nej. Vi kan godt lige komme ind i væsenfasen, så afslutter jeg så også lige for det. Det er så kraftet med det. Tak. Jeg gider ikke selv at ske. Okay. Væk, kvinder. Væk. Alarm! Kvinder! Jeg ved ikke engang, om det er mig, der er med. Åh nej! Alarm! Dræb den! Fuck! Igen! Smæld! Den her! Væk! Hjælp mig! Fuck, kvinder. Det her bliver et meget langt afsnit. Ellers skal vi bare afslutte det nu. Jeg afslutter nu. Ja. Skal vi gøre det lidt mere mørkt? Skal vi også få det? Det er sådan... Kan man få twistet? Noget... Og så kunne den her blive faktisk lidt mere lys i det. Den lidt mere lys, ja. Jamen, så afslutter jeg altså bare lige her. Så, ja, jeg afslutter. Så ses vi i næste afsnit. Spore. Lad.